Hvem ejer virksomhederne i planøkonomi? I et land med planøkonomi er det staten, som ejer virksomhederne, som man kan kalde et slags statseje. Okay. Hvem bestemmer så, hvor meget der skal produceres? Det er i planøkonomi at udarbejde en stor plan, som nøje viser, de enkelte hvad de enkelte virksomheder skal producere. Her er det staten, som vurderer, hvad befolkningen ligesom har brug for, og hvad for nogle produkter, der skal produceres. Og hvis de så har lavet en forkert plan af det, kan man opleve, at der er for få varer, eller for mange varer bestemt. Godt, så er de produkter, der så skal produceres for det behov, folket har, hvad skal de så koste? I planøkonomi er det staten, som fastsætter priserne på alle produkter, og det er også angivet i den plan, som jeg snakkede om lige før, hvor der også er en plan over, hvad de enkelte varer præcis skal koste. Og så prisen ligger ret fast. Også selv hvis man finder en måde at producere varerne billigere på, koster de stadig det samme. Okay, hvad så nu med firmaer, der har haft underskud i længere tid, eller er ved at gå konkurs? Hvad skal ske med dem? I planøkonomi dækkes alt underskud af staten, så virksomheder kan egentlig ikke gå konkurs. Hvis virksomheder fremstiller nogle varer, som forbrugerne så ikke køber, så er de egentlig lidt ligeglade, fordi at staten vil dække alt underskud. Men det var dejligt. Ja.